er det? Her har vi den nye vinkugle, som er et vinværktøj, som er en kugle, der består af 4 dele. Der er folieskæren til vinen, som man bruger til at tage folien af vinen. Ja. Den ene halvdel. Så er der oplukker til sodavand og øl. Lukker op. Og så er der proptrækker til vinen, som vi ser her. Og når man så har trukket vinen op, og man ikke har drukket hele flasken, men gerne vil gemme resten til dagen efter, så er der en vinprop. Så kan man sætte vinproppen på, og så er flasken klar dagen efter igen. Ja, et kinderegg for voksne altså. Præcis.